Masser af folkens velkommen. I dag er det er den 12. december, ja. Det er helt sort, men det er også på grund af, at mit GoPro, det virker ikke sådan lige nu, så jeg åbner den. Nej, ikke åbner. Så vil jeg bare sige, at jeg last streamer klokken, du ved det ikke, her på YouTube. Og det jeg fik i gave, da, det kan jeg vise jer i last streamen. Så ja. Men tak for så med. Ja, den lille fucking fuck video. Jeg ved godt, det er lidt fucked, men ja. Det var ikke mig. Nå. Men I må godt like, subscribe og alt det der. Og undskyld for, at der ikke kommer noget ud der. Så ja. Tak for at se med, folkens.